Er dagen trist og grå, så kom en tur i Superbrugsen. Her sætter vi virkelig kulør på tilværelsen. Masser. Vi har en servicemeddelelse til vores kunder. Der er øjeblikket p-vagt på Brugsens parkeringsplads. Hey, Lilfar. Vi skal ud, ja, det er nu. Afsted. Altså, Lilfar, nu kan du godt se lige at komme afsted med det samme. Det er helt vildt så travlt, vi har. Jamen, jeg er på vej. Ja, der er masser. Der er masser af kulør. Der er både. Hold tilbage der, Lilfar. Der er røde vine. Der er grønne bønner og en dejlig blå cirkelkaffe. Undskyld, lille Gil, kan I hjælpe? Skal de også have kulør på tilværelsen? Ja, jeg skal have kulør på sovsen. Sovs. Ja, så er det sovsekulør. Det er denne vej, min herre. Ja, tak. Værsgo. Tak. Brugsen, byens bedste butik. Brugsen, byens bedste butik.